helt ærligt, hvor lang tid kan det tage det der? Kom så. Skal jeg tage mig lidt op? Kom nu. Lidt fart på, altså. Jamen mor, i aften er der årets fest, og jeg kan bare ikke gå glip af den. Og jeg skal nå at klæde om, og jeg skal nå at nyt make-up på, og jeg skal hen til tøserne og alt muligt. Rebecca, vil du ikke så hjælpe med dine ting? De er altså virkelig tunge. Ja, hvad tror du? Jeg ser jo gudsmuk ud. Jeg skal jo have mit make-up og have mit tøj og alle mine sko i. Hvor er mit værelse så? Det er altså det her nede for enden til højre. Jeg elsker det. Tusind tak. Det var så lidt. Jeg går lige ovenpå og pakke nogle flere ting ud. Ja, ses om lidt. Rebecca? Hey girl. Hvad så? Ja, jeg glæder mig virkelig også. Det kommer til at være den bedste fest nogensinde. Rebecca? Jeg bliver nødt til at løbe, men I tæt sidste, der kommer. Hej. Hey, er det din? Der er lidt af der bange på. Ja. Ej, hvor er det her? Det er en pink kjole. Hold fingrene væk fra min designerkjole. Okay. Så smutter jeg bare. Ej, hvor føles det flot op. Ja. Det har jeg brugt tid på, inden vi kom herover. Kan du lide det? Det er helt vildt flot. Far? Ja. Lea, søde, vi stod lige og snakkede. Det er fint nok, jeg går ind. Nej, det er fint nok. Jeg skulle alligevel bruge din hjælp med noget. Så der hjælp til? Jeg skal få dig og Rebecca til at gå op på loftet, fordi I skal hente en kasse julepynt mere. Okay. Rebecca? Ja. Far sagde, at du skulle op og hente noget på loftet. Jamen, jeg har ligesom travlt. Jamen, han sagde os begge to. Hvorfor kan du godt lide? Fordi det er 2 kasser. Kom nu. Skal man virkelig gøre alt? Skal se